har mest 10 hver dag, der spørger, om, jeg, om det er mig, der har stået model til den der plakat. Okay. Og det er det vel også. Det er lidt af det. Nej, det er det ikke. Jeg ligner bare ham. Det er helt tilfældigt. Festival, der. Ja, altså, det vi skal i morgen, det er altid sidst i Møller. Det ligger vi ud. I 17 år har jeg nu været her, og vi skal altid høre i Møller. Og han har været her alle år. Han har nok været længere end mig, men 17 år, og det er hver morgen. Jeg må sige, at det er en lykke der.